Folkens, jeg er lige kommet hjem fra 6 timers dansk terminsprøve. Og det betyder et par ting. For det første, jeg er færdig. For det andet, jeg er helt færdig. For det tredje, jeg skal ikke i skole i morgen. Og det er mega rart, fordi jeg har gennemgået 4 dage med terminsprøver nu. I mandags var jeg oppe i engelsk. Tirsdag, der var jeg oppe i virksomhedsøkonomi. Onsdag afsætning, og i dag torsdag dansk. Det er fandme rart at være færdig med. Og dagen den skal fejres sammen med nogle stykker fra min klasse. Jeg tror måske der kommer en 8-9-10 stykker. Måske fra min klasse i aftenen i skuret. Og som I ved i forvejen, så plejer torsdag at være en hyggelig skurdag. Jeg plejer at invitere gutterne her hjemmefra ned i skuret. Det gør jeg også i aften. Så det bliver sådan lidt en kollaboration af hjemmedrenge og så skolegutter. Så det bliver fandme hyggeligt. Jeg glæder mig til at vise folk fra klassen skuret. Selvom vi snart har gået i skole sammen i 3 år, så har de ikke haft æren endnu, kan man sige. Det er ikke fordi, de ikke har fået budet. Det er det ikke. De har bare ikke lige taget sig sammen til at komme. Så jeg tror fandme, det bliver sjovt. Jeg skal bruge her eftermiddagen på at gøre klar nede i skuret. Rydde op, gøre rent, fjerne. Der står nogle pantflasker dernede, dem skal jeg lige have fjernet. Sådan. Der er lidt mere plads til, at man kan sidde mange mennesker dernede. Så skal vi bare nyde hinandens selskab og have det sjovt i aften. Jeg tror, jeg skal have en stor øl for ligesom at fejre, at jeg er færdig med terminsprøverne. Det skal nok blive en god aften. Men inden jeg føler, at jeg kan tillade mig at tage imod gæster, så skal jeg som sagt lige ned og rydde op i skuret. Jeg kommer nok til at tage en halv time eller sådan noget, så det er ikke så slemt. Det skal bare lige hurtigt rykkes rundt på nogle sager, og så skal jeg lige være sikker på, at vi alle sammen kan sidde dernede i aften, hvis der nu skulle risikere at komme 20 eller sådan noget. Det er jeg sgu lidt nervøs for egentlig. Kan der komme det, måske? Jeg ved ikke. Nøjeren, jeg går i hvert fald lige herned og rydder op i sagerne. Jo. Så skal der bare lige fejes en gang. Så er der så småt ved at være klar i skuret. Jeg har fået stillet en masse stole op, som I kan se. Jum. Jeg tror måske vi bliver en 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 stykker. Jeg ved det ikke. Jeg ved sgu ikke lige, hvor mange der kan finde på at dukke op, så det bliver sgu spændende at se. Jeg kan forestille mig, at der er mange her hjemmefra, der kommer i aften. Alle dem, der plejer at være her. Og så kommer der bare ekstra og ekstra på. Det bliver fandme sjovt. Nu vil jeg gå op og spise mig noget aftensmad, så jeg kan få lidt mad i maven. Sådan jeg er klar til i aften. Og så opdaterer jeg lige senere, hvad fanden der lige skal ske. Okay, folkens, jeg har fået spist aftensmad. Og så har jeg... Få snakket lidt med nogle af de andre. Og den første kommer allerede lige her om et par minutter. Jeppe. Han er første gæst. Så kommer de andre cirka klokken 8. Den er 20 minutter over 7 nu eller sådan noget. Cirka. Så det er planen. Vi sætter os ned i skuret nu. Bruger resten af aftenen på hyg. Jeg ved godt, vloggen ikke har været så lang i dag. Men det er fordi, at altså, terminsprøver. Jeg er godt nok færdig med dem nu, så det er mega lækkert. Så i morgen bliver forhåbentligvis lidt mere grineren. Men vloggen slutter ikke endnu. Der bliver lidt grineren nede i skuret. Så det kommer jeg til at filme nu. Er du klar? You know Bentner. Hey. Det var godt. Jeg synes selv, det var sjov. Det er nogen i god aften. Det er jo når Rosland har været så fuld. Bare gå og sagt. Det skal jo ikke sige, at kommer helt ind i hovedet til mig. Så fik jeg lige en flaske. Så er kongen landet.